Det er ikke nok at tilpasse sin reklame til kulturen i samfundet, men man skal også sørge for, at det er en god etisk reklame, man har lavet. Men hvad er etisk eller uetisk, når vi taler markedsføring? Jo, hvis den kommunikation, vi har lavet, den kan støde en stor gruppe mennesker på grund af noget uacceptabel manipulation, eller man forsøger på at påvirke forbrugeren til at købe med enten uærlige eller fornærmende virkemidler. Hvem bestemmer så, hvad det er uetisk? Juridisk set, så gør markedsføringsloven det. Det kommer vi nærmere ind på senere. Men ellers er det også os. I vores kultur har vi nemlig et normsæt, og det bestemmer, hvad det er ok, og hvad det ikke er ok. Man skal kunne dokumentere sine påstande. Så hvis en virksomhed påstår, at deres varer er økologisk, skal det også kunne dokumenteres. Kellogg's fik et problem over i USA, fordi at de har givet nogle falske informationer. Prøv at klikke på linket herunder og fortæl mig, hvad synes du? Hvis man ikke selv har dokumentation på sin påstand, så skal man på et senere tidspunkt kunne fremvise dokumentationerne, og nogle gange er kravene endda så strenge, at det skal være en uafhængig instans med anerkendt viden på området, som skal kunne komme med de samme resultater som en selv. Kosmetikvirksomheden Olay kom ud i en større shitstorm for nogle år siden, da de brugte Twiggy i en reklame. Det var nemlig sådan, at den reklame, de havde brugt, der havde de prøvet på at reducere rynkerne væk, og dermed har de givet et falsk billede af, hvor god cremen egentlig var. Prøv også at læse linket fra BT, hvor Sara fra Vild med Dans reklamerer for et skræddersyet kosttilskud. Er det helt i orden, det vil de have gjort?